Hallo. I kan godt gå derhen af jo. Jamen, skal du med dernede? Ja. Ellers så er det nemmere at se dem lige der. Skal du have en ny musejæger? Bedste. Og jeg sagde jo nok, det var den mest stabile kano, den der. Det går rigtig fint. Nej, nu falder den snart i. Jeg ved godt nok ikke, jeg tror ikke, der er nogen snor i den her. Du er sådan en snur. Nej, jeg gad ikke at råde. Det er sådan set. Nej, så tog vi den, og så tager vi ramt Ry. Så er meningen, at sejle videre til Silkeborg, eller det er længere. Men så blev vi sgu 2 dage i Ry i stedet, for vi gad ikke den. Godt, så blev du ren. Det må være dejligt. Og der er ingen deroppe der, ja. Det er der kommer først. Nu kommer de, ja. Ja, I skal skynde jer dernede. Prøv lige at se. Er de ude at sejle? Kunne I virkelig sejle fra dem alle sammen? Hvad så, Magnus? Du ser mig noget mellemfornøjet ud i dag. Og halen, når du ved. Det er faktisk så at sige. Er det rækkehus, eller? Nej, det er... Den kan blive så stor, at jeg skal se. Nej da. Og vi skal stå en hel nat. Altså, jeg kan se, at det ikke går så, og den er alligevel meget følsom. Du kan se, at jeg skal næsten ikke røre ved den. Jeg tror lige, Kan du så filme på det? fuld. Ja, ja. Ja, det er på bålet, sgu da. Nu håber jeg, det er. Det skal nok komme nu, der. Ja. Magnus, skal du ikke lidt væk derfra? Jo, det tror jeg, det er. Men så putter han op. Det kunne være, at han ikke turde vågen endnu. Gør den det? Hvorfor ikke det? Ja, det gør. Det er heksen. Hvem var det, der skrubbede skid? Det er et godt spørgsmål. Det kom ikke på video i hvert fald. Ej, se læsen. Det er faktisk uhyggeligt at brænde her. Prøv at tænke på, at der er nogen, der rigtig er blevet brændt. I en levende live. De har ikke engang været døde først. Det er uhyggeligt. Ordentlig nødder, hun har. Hun har da en BH og alt muligt på, har hun ikke? Jo, men så kunne jeg ikke få lavet et ordentligt yver på hende. Jeg kunne ikke få det til at holde. Nu skal jeg godt nok højt være, Magnus. Det kunne hun ikke lide da. Og nu ser hun faktisk uhyggelig ud. Det er noget af en talje. Ja. Jeg er stadigvæk bevaret taljen og ivret. Ja, det er sgu flot. Er hun ikke bredrøvet? Nej, er hun det? Er hun ikke? Ej, hun er ikke bare brede hofter. Er det vigtigst ikke bare med taljen? Det går godt nok ind ad den talje. Ja. Driver, de hænger helt i taljen. Det er godt. Det er da fedt, det der. Jeg siger, det grænser også til Hvor virker det godt?
Ja, det gør der så. Ja, det gør det. Det er Sankt Hans, jo. Ja, det er det. Kommer til at låse op. En pindkode. Det er vel samme kode. Ej, hvor lækkert. Så må det være under. Nej, det er Camilla, ikke? Nej. Det er Anita. Hvem er det så til? Nå, men under 10 år, ikke også? Du er under. Kan du spise det her? Kasper, han er som en 11. Ja, 17. Kasper, han er som en 11-årig inde. Nogle gange. Ja, det kommer an på, hvordan man opfører sig selvfølgelig. Det er jo det. Skal Oliver ikke også have en slik? Det var ellers god nok. Ja, det synes jeg egentlig også bare. Den fortjener virkelig en stikpose, det gør han godt. Det bliver nødt til at overveje det. Smag på den første. Er du helt vild med den bare mega lækker? Jo, det er ellers god nok. Det er en god slik. Og Oliver, han skal have en fransk. Det bliver en måde. Ikke officielt. Skal du have, ikke? Ja, prøv at se bare det smil der. Selvfølgelig skal han da. Nu hold du ordentligt ved. Sådan. Hvad fanden, Frank? Har du stadigvæk noget i overskud? Det kan godt gå for... Var det en god dag? Så kan du give... Har du et eller noget hjemme? Det tror du har.